Hej, folkens! Hej, folkens! Kender I ikke det der med, at man holder fødselsdag, og så ens far ikke, han kommer bare som er fuld? Altså, ej! Han kommer bare fuld far, over! Du ved, sådan virkelig pinlig! Det, du er så pinlig! Ej. Hvorfor gør du sådan noget? Prøv at se ham! Prøv at se ham! Han er jo helt rundt på gulvet, ikke? Altså, det... altså øjnene kører ud, og tungene ud, og... skjorten er knappet op og puh. Så hvis du sådan har tænkt på, hvordan er det at være en fuld far? Så kan vi sige, velkommen til Drunken Dad Simulator. Ja, det spil eksisterer. Det er bogstaveligt talt fuld far simulator. Så Og vi er en fuld far Bjørn. Det er det, vi er i dag. Okay. Ja. Hvad sker der så nu? Hey, se, det er børnefødselsdag! Hvad ser det nice ud! Vi skal... Det er fordi... De har, ved du hvad, vores øl, de er gemt. De og vi skal selvfølgelig finde dem. Vi skal have vores øller. Smæk! Det kan vi ikke ødelægge det hele. Hold da, hvad er det for en fest, vi holder, mand? Det er i hvert fald en fest, som jeg ved, Lasse vil kunne lide. der er fest her! Sandy speed, motherfucker. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det her? Kan vi tage den der? Nå, okay, vi kan... Ding. Okay, men vi skal finde de her 6 øller her. Der er den første. Og den skinner så fint. Det er sådan øl ser ud, når man har drukket et par stykker af dem. Det sker også, når man har drukket et par stykker af øllerne. Giv dem nogle testisk. Kan vi komme op i tårn? Kunne vi komme op i tårn? Det ved jeg ikke helt. Du skal være festens midtpunkt, Søs. Du skal være sangeren. Yes, dans for, søske. Giv min solo, som de aldrig vil glemme. Yes. Jeg tror i hvert fald, det der vil blive... Kan jeg ikke smadre dem? Kan du ikke? Du kan ødelægge højtalerne. Hvad sker der nu? Det gav sig en øl og en kan. Var det en ølkage, folk fik så? Det er da ikke særlig godt for børnene. Jeg tror ikke, det er godt at servere øl for børnene, men det virkede. Fungeret. Tæsk højtalerne. Festen er slut. Vi gider ikke høre alt det der rock længere. Du vil da kaste ting på dem. Hey, vi giver en øl. Vi kastede en øl på os, fordi at vi... Hey, vi fandt en øl. Hvorfor er du sur, hva? Det der er rock. Hold op, mand. De her børn her, de... De er aggressive. Hvad det? Er det en tårnbombe? Det er en meget springende festlig dag, jeg må sige, dag, det er noget en oplevelse, vi har her som fuld far. Vi sidder bare og tæsker alle gæsterne. De der, skal man ikke gå i nærheden af. Kaninerne, de er farlige. De kan ikke lide. De er mins business. Vi skal have den der ølkage der. Oh yeah. Yes. Boop. Har jeg spist jeres mad? Jeg tror faktisk, Svist, kan du se gæsterne? Jeg tror faktisk med, det er dem, der er fulde. Prøv at se, hvordan de bare ligger på græsset. Okay. Oh my god, kan I ikke tage os sammen, børn? Svist. Betty, er han både blind og handicappet? Au. Jeg kan lide, at man begynder bare at slå videre på ham. Bare sådan. Jeg skal lige på toilet. Hallo, er du på toilettet? Hallo, er der... Jeg svører bare igennem toilettet, det er helt fint. Kan vi så se indenfor os? Hvis vi lige drejer kameraet lige i den rigtige vinkel. Ja, er du inde i toilettet? Kom så ud, møller! Jeg vil ikke være den person, der er i den toilet lige nu. Ja, jeg skal skide. Har I nu sådan oplevet det ved, at din far kommer og siger, jeg skal skide! Jeg skal skide mega hårdt! Bliv så færdig, Thomas! Du har siddet derinde i 2 minutter! Du har siddet der i 2 minutter, hvad laver du? Jeg kan tube pup hurtigere, end du kan. Og jeg kan også se, der kanin der, han er bare sådan, jeg giver op. Ja. Jeg er på livet. What is this? Så er solen er glad. Jeg tror, solen også er fuld. Hey, der er en skraldespand. Hey, der var næsten det. Jeg smidt min øl ud, hva? Okay, du er ikke skraldespanden. Jeg er skraldespanden, okay. Nej, hvor fint. Hey, der er en grill! Så er der er en grill. Der er grill! Ham der ikke. Hvad så? Kender I det der med, når man er fuld, ikke? Så bare mega sej, ikke? Prøv at se. Du er sej! Hold op, hvor jeg er sej, mand. Du er trist, det der faktisk. Jeg føler mig, jeg føler mig næsten bad over det. Wow! Wow! Men hvad? What?
go home, hvis du er drunk. You drunk, sis. Hey, ved du hvad? Gider jeg godt at være med at hoppe på min hopborg? Hvem har sagt, I må det? Det er faktisk... Det er min! Det er faktisk... Jeg har betalt for den. Det er dig, der har betalt for den. Med din kviklån. Ja, jeg har kviklånet til den. Du kviklånet til en hoppeborg. Velkommen til luksusfælden. Hey, vi har fundet den! Yeah, en øl! Vi fik en øl! Kan jeg ikke smadre hopborg? Jeg kan ikke lige øl. Men lige... Oh! Ej! Jeg kan lide deres reaktion. Au, au, au. Ikke fordi det gør ondt. Altså, han er blevet traumatiseret. Det er virkelig det her, der sker, når man har en fuld far. Og det er en atomvåben. Bombe. Hvorfor sidder jeg fast i den her? Jeg tror ikke kun, du er fuld. Hvad er det sket med os? Hvad er det sket med os? Hvad sidder du fast? Vi sidder fast. Nej, det er løgn. What? Nej, vi sidder fast. Vi er fucked. You need to go home, Swiss, you're drunk. Vi sidder bogstaveligt talt fast, guys. No, guys. Vi er stuck. Men vi mangler vores to ældre, men vi kan ikke få dem. Jeg vil se, hvad der sker i det her. Jeg vil også se, hvad der sker. Så det er godt, at vi er hurtige. Vi er en hurtig bjørn. Så skal bare se, at vi kan godt klare det. Det er også fint, nu er alle levende igen. Alle levende? Du har bare dræbt alle til en fest. Det lyder dansk, når de siger det. Det er det værste. Ja, det gør det faktisk. Sådan der. Ding, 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 ding. Sådan der. Nå, er det rigtigt? Nu dør I alle sammen. Men vi skal også op til koncert. Det er sådan en tog, der er bare klar til at smadre dig, det der ansigt, den her. Så. Du fik faktisk alle i gang. Jeg fik den. What? Man troede lige, den kunne snyde mig, hva'? Men vi er ikke så nemme at narre. Altså, det er ikke så nemt at narre som bjørn her. Vi er sådan en grizzlybjørn. Åh, prøv at se alle de søde gæster. Det er sådan en fin fest, det her. Åh, ham der sad i stolen, han blev lige smadret. Igen. Det gjorde du også! Og hvad med, så han eksploderer? Åh, det skal vi se. Vi bliver nødt til at se det. Hold op, det er noget en børnefødselsdag, mand! Det er en meget festlig fødselsdag, det må jeg sige. Okay, kan vi undgå at blive... Undgå at blive bugget? Okay, vi bliver ikke bugget den her gang. Nice. Og hvor siger kaninerne? De var sådan, æh! De var sådan, yeah, vi dør nu! Yeah, vi dør, det er en... BOOM! Det er en vild fest, det her! Jeg undrer mig lidt over, hvor har Sønneke fået så mange venner fra? Ja, det undrer mig faktisk også lidt over. Jeg havde ikke engang... Hvor er vores venner henne? Eller har det noget at gøre med, at vi er fulde og smadrer folk? Men han har... De har jo snudt med alle de venner. Jeg har også så mange venner. Åh, kan vi ikke tage sådan en pøl? Kan vi ikke tage sådan en pøl? Ved du hvad, det her er ikke? Spis med ketchup og driller? Ham her. Okay, han giver tilbage. Er det forældre, hva'? Han fik tæskekant. Hey! Ja, yeah, vi brændte vores træ ned! Hvorfor en eller? Hvad laver øllen også i træ? Det ved jeg virkelig ikke. Igen, den der sol der ser... Ja, okay, du er ikke lige der, du skulle være, men... mange tak! Det var ellers tæt på, det faktisk var perfekt. Det var faktisk mega tæt på. Hvem laver sådan nogle spil her? Virkelig, virkelig. Prøv lige at tænke, ikke? Hvor mærkeligt har man lige været og tænkt, jeg vil lave et spil, og min fuld far, der er en bjørn, og så har en børnefødselsdag, og så går rundt og samler øl imens. Og alle dør. Jeg tror, personen, der har lavet det her spil, taler af erfaring. Det er bare sådan erfaringer fra. Og vi skal lige ødelægge festen en gang til. Vi skal have den sidste øller. De bruger det. Sure. Det kan godt forstå, de er. Det kan jeg også godt forstå. De spiller dårligt. Så der er også eller. Og så sker altså nu. Drik, du ved, ansvarligt. Wow. Det kan også godt se, hvorfor det nok er en god idé at drikke ansvarligt med alt det der skete. Var det lige life lesson? Ja, det var en life lesson. Det var der ikke, hey, vær ansvarlig, når du drikker, ikke? Jeg synes, det er en god life lesson. Jeg synes, det er en god life lesson til alle jer derude. Det er jo at huske, at være ansvarlig.
Yes. Ved, der er ikke nogen, der kan lide en sur, en fuld far. En fuld far. I kan se, det ødelægger festen, så... Ja, det gør det i hvert fald. Hold op, mand. Altså, bogstaveligt talt, hvor mange døde der ikke lige der? Lidt for mange der i hvert fald. Der var atombomber og alt muligt. Ups. Guys. Det er det, der sker, når man er fuld, så husk at drikke ansvar. Det er det netop. Det er lige præcis det, der sker. Altså, can confirm. Vi tager erfaring lige nu. Ja. Hvis I gerne vil prøve det at spille selv, ikke, så er der et link nede i beskrivelsen, hvis I synes, I gerne vil prøve det her Drunken Dad Simulator selv. Altså, det er i hvert fald skørt. Du skal ikke undre mig, at der er secrets, vi ikke har opdaget. Det kan godt være, det virker til, at der er rimelig mange mærkelige ting i det spil her. Det ligger meget op til det. En til i hvert fald sikkert, det er, at vi vil sige rigtig mange tak for det vej, I så med derude, folkens. Og ja, bye bye!